Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som lander Mr. Forsing, og vi skal spille noget Grand Theft Auto Vice City. Whoop fucking whoop, så er jeg med i gang, og jeg har samlet en helvedes masse penge fra. Som I kan se, så mangler jeg kun en $600 fra at have de 120. Så skal vi ikke bare se at komme i gang her. Så. Og de er lige her, sådan der. Så er det over på en anden ø og købe en natklub. Det har jeg nemlig altid drømt om. Se, vi skal bestemme den her vej, tror jeg. Boom. Men det gik faktisk rimelig hurtigt. Ved jeg bare at hvordan det hedder at samle penge ind for de her virksomheder. Jeg tog, der står sådan en helikopter op på Vassetti Estate, og så fløj jeg simpelthen bare rundt og samlede penge, og så når jeg var nede, så skød jeg lidt folk, og så sådan rigtig gik og hyggede mig lidt. Så det var sgu meget super. Så hvad fanden. Jeg tror måske den har bare, ja, det er lige hernede af. Jeg skal bare lige holde til højre. Bum bum. Wow, det var så ikke det meningen. Er det ikke hernede af så? Jo, det er så. Det er lige her. Bum mand. Sådan. Bum. Så, lad os så se om der sker noget. 120.000. Den køber vi. The Malibu Perkist, 120.000, sådan. Hvad? Er der så noget at hente herinde, eller? Bum, bum. Så gør vi det sådan der. Der var simpelthen missioner herinde, det havde jeg glemt alt om. Tommy, hey Tommy, look at this. This is great. I've got us this mini bar installed. We got a whole bar downstairs, Ken. Yeah, what up? Well, I got the chalkboard you asked for. Ah, that's the benefit of a law school education. The ability to follow instructions. Super. Oh, all right, well let me think. Save. I got it. This guy will blow you away. Ah, nah, that schmuck. He's on the inside. Where inside? In a police headquarters cell awaiting transfer. I think he's about to get paroled. Super duper. Brick Camp Jones out of police custody. Okay, super. Det kan da ikke være så svært. Og det er jo selvfølgelig herinde. Bum. Og der kan man vist få sådan et cop uniform, tror jeg nok. Hvad kan man kan det? Sådan der. Kommer han ud som en strisser. Han er så grim i strisser uniform, men ja. Whatever works for you, han har sagt. Lad os se. Hvad sidder de der? Okay, vi skal op og have nøglen. Det her op. Så. Eller hvad? Ja. Super duper. Boom. Værsgo, Cam Jones. Cam Jones? Yeah, that's me. I'm busting you out. Whatever you say. Whatever you say. Så har vi vist strisser efter os i vildskab. Lose the heat and get me back to my place. Okay,
Det er ikke nu, du skal lade, jo. Hvor er en anden? Okay, så se om vi kan... Wow. Okay, super. Ej, hold op med det der. Det er ikke sjovt mere. Wow, der er med mange stjerner efter os. Wow, jeg havde ikke bedt om hjælp til at blive skubbet med. Ej, hvor fanden, det der er en... Ah, shit! Ud! Cam Jones ud! Ej, idiot! For helvede, mand. Jeg skal bruge en bil nu. Og der er bare ingen nu. Hvad med herinde? Det der er en parkeringskælder, det her. Åh, oh, der er en der. Ej, hold op med det der. Oh, sådan en fucking lygtepæl, mand. Ej, skal vi til at prøve igen nu? Ej, hvor er det træls. Nå, det er ikke noget ved. Jeg tror, det er nemmere, hvis vi tager en motorcykel her næste gang, så vi prøver lige at holde på den her, hold fast på den her. Sådan. Okay, vi prøver igen. Så vi skal ned til det her lort her. Til vores natklub. Sådan. Og cutscene, den har vi jo sådan set set. The Malibu Club. Okay, super. Hvad flytter? The Malibu Club. No escape, bla bla bla. Det har vi set. Og den er stadig nice. Så har vi simpelthen fået streetwear på igen. Nice. Okay, lad os håbe på, at det er... Put the weapon away or face the consequences! Nå. Super træls type, må man sige. Sådan. Badabam. Så skal vi have hentet den her. Boom. Sådan. Come on. Let's go. Cam Jones? Yeah, that's me. I'm busting you out. Whatever you say. Super. Så skal vi bare lige igennem alle de her. Kan du godt flytte dig? Tak. Ah.
Okay, så det kræftede med mig ud, og så bare op på den her. Og så gælder det eddermame om. Ah, det går ikke. Ej, så kill. Ej, hvor træls, mand. Au, for helvede. Ah, nu dør jeg fandme. Nu har jeg ikke flere våben. Fuck noget lort, mand. Ej, hvor er det træls. Altså, en motorcykel, det går heller ikke. Busted. Okay, fair nok. Så mister alle mine våben. Super. Boom. Vi prøver en sidste gang, og så ser vi, hvad der sker. Hov, nu har jeg ikke nogen våben, jo. Øj. Ej, hvor nederen. Hold din kæft. Okay, jeg har ikke nogen våben nu. Ej, hvor er det nederen. Ej, hvor er det træls. Indtaget. Nå, det er der ikke noget at gøre ved. Det må vi lige hente hurtigt. Og der skal vi simpelthen over til... Lad mig se, det må være... Den her vej. Hold lige op med det der. Jeg skal over til Vassetti Estate. Der er nogle våben. Og så tager vi den simpelthen derfra. Wow. Prøv lige at flytte dig. Og så skal vi sådan set tilbage bare til Malibu Club. Boom. Fair nok. Sådan. Fik vi også lidt penge også. Sådan der, så har vi lidt våben at gøre med. Og ellers så får vi jo også våben hen ad vejen. Boom. Tager vi lige Lancers bil, det er han sikkert ikke noget problem med. Jeg kan se, at jeg har fået omlakeret den siden sidste lunge. Det kan godt nok være træls. Vi skal bare den her vej, tror jeg. Det er vist lige så nemt. Sådan der, smukt. Og så tror jeg lige, vi gemmer her for en gang skyld. Badum, bum, bum. Sådan der. Bum. Og så er det bare ind i klubben. Og... The Malibu Club. Bum, bum. Super. Sådan der. Beautiful. Smukt. Let's go. Nu skal det altså bare lykkes. Altså. Der er ikke så meget der. Bum. Men det der træls, det er når man kommer ud i trafikken, og så de bare jager en mega meget. Okay, super.
Okay, så skal vi bare have gang i noget. Use the heat and get me back to my place. Ej, så hvad? Piss, man. Piss og fucking lort. Øj, hvor er det nederen. Hvorfor kan han ikke holde sig fucking i live, altså? Går vi herind igen. Så tager vi et fucking sidste forsøg. Og så må vi hellere sørge for, at der ikke er nogen, der skyder på os bagfra. Ej, hvor er det træls. Ej, jeg mangler et køretøj nu. Og så er der kun lorte køretøjer herom. Der er en minivan og en Washington. Og en Washington, de kører altså ikke specielt stærkt. Nå, det må vi jo nøjes med. Hvis der ikke er andet, han har sagt. Ah, hold lige op med det der. Oh, der var en cheetah der. Hold der. Hold. I don't think so, loser. Det går da fint nok. Sådan der. Ind og have noget tøj. Det har jeg ligesom fundet ud af. Let's go. Kom nu. Okay, nu prøver vi lige at tage den her, fordi nu gider jeg ikke se på den mere. Kom der. Og for sidste gang. Kom så. Nu klarer vi den. Det kan jeg mærke. Det har vi ligesom fundet ud af der. Okay, super duper. Godt med dig, du. Kommer du vist ikke flere derfra? Det gjorde der så. Prøv at se der, nu kommer de bare igen der. Kom nu op med dig. Kom nu, nej. Det mener du bare ikke seriøst, mand. Hvorfor fanden, ej, hvor er han dum. Okay, en eller fucking, kan vi ikke nå det? Jo, vi kan godt lige nå det. Kom nu. Det skal vi selvfølgelig vente 1000 år, det kan jeg da godt forstå. Okay, min computer den valgte lige at drille der, men nu tager vi aller sidste forsøg, i hvert fald i den her episode. Og jeg synes virkelig, det er fucker ringe det her, fordi det kan jo godt lade sig gøre. Det var bare selve den kunstige intelligens i fucking computeren, der ikke kan finde ud af. Når jeg hører med sig, kan vi bruge den sådan noget. Fuck, den kører langsomt.
Det var ikke engang for sjov. Lad os se. Der er en Sentinel. Og en Admiral. Tag en Admiral. Ja, for gang skyld. Han har også fire døre, så kan det være, at han er nemmere ved at hoppe ind i den. En taget. Det skulle man næsten tro. Okay, lad os se, hvad der sker. Boom. Og ja, det kender vi det her. Let's go. Sådan der. Og så tager vi den her, det må betyde good luck. Og den der kan vi ikke tage. Come on, come on, come on. Okay. Nu sker det. Det fandme også, det må allerede med også være nederen af en hel episode med den samme mission på, altså. Det kræftede med mig at ringe. Men jeg har det bare sådan, at I skal følge gameplayet, som det er. Også lige meget om jeg fejler, jeg håber på, at I forstår det. Okay, så kører vi. Let's go. Okay, super. Okay, så bliver vi lige stående her lidt og venter på, at de kommer ned til os. Fucking chok, man. For helvede, Cam, du kommer kraftigt med ham til skade hele tiden. Hvor fanden er Cam henne? Ej, nu er jeg ved at dø også. Super duper. Hvor er Cam henne? For helvede, mand. Nå, han gider åbenbart ikke at bustes ud i den her episode. Ved hvad, så tager vi ham bare næste gang. Men tusind tak, fordi I ser med, og indtil næste gang. Hej.